Jamen, jeg synes, jeg spiller en ganske fin kamp. Får ligesom noget mere seniorbold ind under huden. Og at jeg laver et mål, det er jo fantastisk. Det er jo altid det, man gerne vil som angriber. Og så at man får lavet det første for de her drenge heroppe, det er dejligt. Det er en god følelse at stå med nu. Jamen, jeg synes, han giver et rigtig fint indtryk. Altså, han er meget ihærdig som angriber, og han bevæger sig relativt meget, nogle gange næsten for meget. Men han gerne løb dybt, og han har noget fylde og noget tilstedeværelse, når han kommer ind i boksen. En god afslutter også, synes han laver et rigtig fint mål. Så jeg synes faktisk, at hans præstation var god. Jamen, den har jeg snakket om med Niels, at jeg løber rigtig meget i kampene, og nok også nogle forgæves meter nogle gange på nogle presbold, som jeg ikke burde presse på. Men det er, som vi har snakket om, ren og skær, fordi at jeg rigtig gerne selvfølgelig vil vise, at jeg har en energi til, at jeg sagtens skal spille med på seniorfodbold. Så det var på den måde, der synes jeg, det er positivt feedback, og så selvfølgelig noget, jeg skal lære af og økonomisere med mine kræfter, så jeg har kræfter til en hel kamp. Er han en spiller, som du kan forestille dig at komme til at få flere minutter i Superligaen den kommende sæson? Jeg synes stadigvæk, der er nogle ting, han skal gøre bedre. Der er sikkert mange ting, han skal gøre bedre. Det er der jo, men han er også meget ung. Men altså, det vil jeg ikke udelukke. Altså, nu må vi se, hvordan han udvikler sig, og hvad han får lagt på, og hvor hurtigt han får tingene lagt på. Men han har bestemt et stort potentiale, og det er jo det, vi skal have, kan man sige, have udviklet eller have udfoldet sådan for alvor. Det er en kamp. Det er en lærerig kamp. Vi får at vide inden kampen, at der er rigtig mange, der har spillet Superliga og har rigtig meget seniorerfaring af dem, vi spiller mod. Så det er en læring. Jeg kan lære af dem, se hvordan de løber, se hvordan drengene for vores hold løber, og så lære ud fra det, og så generelt, at man går hårdere til den. Jeg skal vende mig mere og mere og mere til seniorfodbold. Som det ser ud lige nu, der har jeg også sat mig nogle mål på 19 selvfølgelig. Der vil jeg rigtig gerne ned og være topscorer, men ellers, hvis det ikke kan lade sig gøre, så håber jeg det jo, fordi at jeg er heroppe med Superliga-hold. Men mit mål heroppe, det er 100%, at jeg skal have nogle minutter i Superligaen.